alle sammen, og glædelig jul. Dagen er den 23. december, og der skulle efter sigende være snestorm udenfor derude. Så det jeg har tænkt mig at gøre, det er at iklæde mig en masse tøj, min Salomon Feldkors-sko, og så vil jeg ud og give den gas med løbetur. Så er vi ved at være klar. Vi ses udenfor lige om lidt. Jeg har selvfølgelig mit Rhode Island i på, og så vil jeg bare til det. Så vi ses. Hej. It's retained emptiness. It's not what it seems. Det er skønt. Især når man er nået dertil, hvor man ikke nødvendigvis behøver at gøre noget for sig selv. Man kan løbe med tanken om, at hver en krone, der er blevet samlet ind til juleværkhjemmet i min indsamling, hjælper de unge mennesker til at nå deres mål. It's not what it seems. Vulgar when brought to light. Alle kan drømme. Det er ikke alle, der vælger at udføre dem. Men alle kan nå alt, hvad de gerne vil. Det eneste kræver, det er, når det er hårdt, skidt og sner en smule, at man stadig holder fast og gør det. God jul! What it seems, but